Hun keder sig. Hvem? Dig? Mig? Ja. Så jeg ikke gør. Hvad gør jeg så? Hvad gør jeg det? Keder jeg mig? Det. Synes du det, jeg gør det? Ja. Du synes, jeg keder mig. Så gør jeg så. Kan det give anledning til underlige tanker, det her? Hvad? Du keder dig. Du poster for meget. Jeg snakker for meget. Jeg tænker for meget. Jeg er for usikker i bolden, men alder. Jeg interesserer mig for meget for, hvad andre tænker. Jeg bekymrer mig for det, der er omkring mig. Hvor fint det på den forkerte måde. Jeg roder. Der er ikke noget, der... Skal vi ikke bare... Føler du det? Ja. Jeg snakker for meget med at føle. Jeg er ikke savlig nok. Det er negativ. Selvspeak, er det meget negativ selvspeak? Ja. Det folk ikke kan holde ud, det ved jeg ikke. Så er det sovet. Ellers så skal det være. Det er altid været sådan. Ja, det er derfor, men det er ikke gået godt, hva? Jeg har mærket noget at sige. Sådan er det. Sådan er det. Sådan er det lige nu. Har du det sådan? Ja, sådan er det. Bare lige så godt lov, det bare. Er det rigtigt? Jamen, det bør jeg ikke fortælle dig, hva? Det er ikke godt, det. Gud, der er også noget her, der skal ud så. Yes.